velkommen til Røgvinderrapporten. I dag der skal vi køre grejtest! Og vi har eksperten Martin med i dag. Den officielle Røgvinderrapporten ekspert. Ja. I grej. Det vi skal teste i dag, det er telte. Og vi har fire forskellige telte liggende her. Ja. Vil du forklare noget om dem, Martin? Det vil jeg gerne. Vi har det helt gammeldags KitKat, Cava, patruljetelt med. Så har vi det lidt mere moderne patruljetelt. Så har vi et rigtig dejligt og billigt festivalstelt. Og et lidt mere luksus- og vandrevenligt letvægtstelt. Skal vi starte med det her? Ja, lad os gøre det. Det gamle telt. Følg med! Ja. Se, hvor flot det er. Det er da en fin farve. 40.000 år gammelt. 40.000, det er alligevel også noget. Så samler man en teltstang. Jeg kan godt se, det er ikke lige så letvægt som det nye telt, vi skal se senere. Men det er godt. Det er sådan en stangspring. Nu skal du gå indenfor. Gå indenfor? Okay. Ja. Du skal det herover. Nej, i teltet. Alberte, du skal tage den der teltstang med. Og så... Ej, hvor er det flot. Så, det skal sættes i jorden, og så blæser det væk. Ah! Nej, det gider jeg ikke. Nej. Det gør jeg ikke. Jeg opgiver. Det er det eneste vindsted, der har været. Og nu er det helt vindstille igen. Ej, prøv at, vi kan ikke have det siddende på os, at det ikke lykkedes for os. Det har jeg da fint med. Ej, nej, nej, nej. Prøv nu at se her. Nej, vi gider ikke sige noget. Alberte! Ja? Spænd nogle barduner. Jeg er altså god til at slå teltet op. Jamen, du er lidt langsom. Ja, det ved jeg godt. Undskyld. Jeg har smidt en plæk væk, og jeg har ikke sat oversejlet på endnu. Hold op! Lorte vind. Spænd over, stit oversejl, rør jorden med en finger. Lad himmelbuen være spejl. Ej, nu blæser det af deroppe. Det er det første telt. Første telt, vi skal slå op. Det er også det mest besværlige telt. Der er fire. Så. Velkommen til. Skal jeg lave en roomtour med dem? Eller? Ja, ved du ikke det? Jo, kom med. Det er der. Og så skal vi ind i rummet. Det eneste rum, der er. Nemlig sovekabinen. Og det her, det er altså et... Et telt, hvor man går direkte ind i en stang, hvis man ikke passer lidt på. Men der er ret god plads herinde. Meget mørkt, men god plads. Der er meget soveplads. Der er nogen, der skal ligge med en stang. Så fik vi sat det op. Wow, et telt, hva? Alberte? Ja, hold nu ja. Op. Det var hårdt. Ja, men så skal vi ud og slå det her op nu. Vil du fortælle, hvad det er for en bad boy, det her? Det her telt, Alberte, det er letvægtsudgaven. Tro det eller ej. Ja, det gamle patruljetelt, vi lige har slået op. Nå, men lad os gå ud og slå det op. Nå, det her telt, det tager kun 10 minutter at slå op. Se, det her, det er letvægtsstænger i forhold til det andet. De er også flottere. De er meget flottere. De skinner mere. Og hvad så hvad? Nu skal jeg vise dig det. We'll start with the black stingers. Se, der er nogen her, der er grå. Det passer til stingerne, du ved. Er det ikke smart? Jo. Nope. I understand everything now. Ingen vind, tak. Nej. Gud, vær med os. Det er bare det. 6 blikker. Fedt, mand. Så står det her. Det synes jeg er godt gået. Done. High five. Skal vi lige vise rundt? Kom indenfor. Jeg gider ikke vise begge to. Det er fuldstændig det samme, der er inde i dem. Så der kan også sove 8 her. Der kan sagtens være 8 her. Det er de 8 inde i den også. Tag alle sine lommelygter til sine sure underbukser og sådan noget. Mm. Det er da men der er nogen, der har glemt at feje det her telt. Det er min seniorvæbner, der ikke kan finde ud af det. Seniorvæbner i FDF hals. Puha. Nå, men 18 personers telt. Lad os gå ud igen. Næste telt. Vi skal ud den her vej. Blå! Så skal vi til vores festivaltelt. Det er nok det værste telt, jeg har slået op i hele mit liv. Så det glæder vi os til at gøre sammen. Det glæder vi os rigtig meget til, ja. Sammen. Jeg har jo slået det op en gang. Så du tænkte, det var mig, der skulle slå det op alene? Ja. Ja, det var lav vægt.
og ligeledes lav kvalitet. Hvorfor sidder der så en og dyrker yoga? Det er så man kan se, hvad så sidehøjden er. Altså hvor højt der er til loftet. Lad os gå ud og slå det. Så er vi nået til festivaltoilettet. Nå nej. Festivaltoilettet. Fucker. Det duer jo ikke. I skal lige se en tricks. Det er fordi den her elastik i det her, den er for sig selv. Men den er rigtig meget slap. Slap elastik. Så det man kan gøre, det er at man kan lige samle stangen. Og det virker allerede nu, virker det ikke. Men så kan man lige trække elastikken ud i enden her. Nu er den samlet. Så trækker man lige lidt elastikken her. Og så binder man lige en lille knude på. Ingen slap elastik. Det er smart. Det er, smart. Ja, meget smart. Nå. Prosit. Skal vi også samle dem her? Hvorfor sidder de så ikke sammen? Det må da have siddet sammen på et tidspunkt. Man kan da ikke have lavet en, der bare var løs. Så skal vi ind i teltet. Skal vi ind i teltet? Ja, for vi skal have den der sat op, jo. Den bor herinde, og det her det bliver lidt... Jeg tror, vi sender dig ind i teltet, fordi... Ja, skal jeg tage den her med? Ja, tak. Nej. Ej. Jeg kan faktisk tage den med. Jeg bygger den herude. Det kan man da ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Jeg kan ikke binde sløjfe med vand derpå. Jeg er heller ikke god til at binde sløjfe. Alberte. Så er der room tour, Alberte. Velkommen indenfor. Velkommen ind. Jeg gider ikke engang gå derind. Der er så lidt plads. Altså, hvis man lige tænker over, at det er telt for to, så er der altså ikke sådan sindssygt meget plads. Jeg vil ikke tage det med på seniorfestival. Det er en super dårlig idé. Især fordi man tager tit afsted med flere fra ens kreds. Og der kan ikke ligge super mange i det her. Og det irriterer det. Hvis man skal have et nemt telt med på seniorfestival, og man har de gamle patruljeteltet, så kan man tage to oversejlere og sætte dem op mod hinanden. Så har man bare sådan en fin skald, man kan bo ind i. Det er smart. Altså det her, det står rock solid. Det er rock trail telt. Sidste telt, Albert. Netværksteltet. Det sidste telt. Så nyt, at det aldrig er blevet brugt, åbenbart. Så nyt, at det aldrig er blevet brugt. Det vil da ikke være nyt af. I det her telt kan man være tre mennesker, og så er der noget ubrugelig plads. Det er apsis. Det er til bagage og til at sidde, hvis det regner. Og så kan man sidde i skovskiderstilling. Let's go to the beach. Ja. Nu skal vi til det sidste telt, som er letvægtsteltet. Her er der også 110 cm yogahøjde. Det er fordi, det har du sagt. Nej, du er det ikke derfor. Nej, det der det er 90, tror jeg. Nå, der er stadig 110 cm yoga. Ja, det har ikke ændret sig siden. Vi snakkede om det før. Må jeg mærke den kvalitet. Hvad? Det er sådan noget, man ikke vil røre ved. Det er sådan lidt klamt. Ej, det... Hvad, det er sygt ulækkert. Det tør jeg næsten ikke engang sætte op. Skal jeg heroppe? Nu bliver vi lige set dresset af Magnus. Ej, nogle seje stænger! De er ret seje, de her stænger, men får dem bare ud, så sætter de til sgu selv sammen. Det er virkelig nogle seje teltstænger. Prøv lige at se det der cirkus. Nej, det er fordi, de kan slå sig sammen selv, så behøver jeg ikke gøre det. Skal jeg bare rette dem lige ud, så gør de det selv. Er det ikke sejt? Jo. Det er de sejeste stænger, vi har haft indtil videre. Åh nej. Hvis I ikke så det før, så er den rigtig fed måde at slå et tunneltelt ud på, det er at sætte den ene ende fast. Så trækker man alt det, man kan i teltet. Hov, det duer overhovedet ikke. En pløk. To pløk. Hov. Jeg stikker ned i noget hårdt. Jamen for det går da godt. Hvordan får jeg den her pløk ned i jorden? Nu er der hegn for. Og det er jo ret praktisk, hvis man ikke vil have hunden ind. Kom her. Der er lidt plads herovre. Det hedder et apsis, eller hvad er det? Det er så ikke super praktisk, fordi hvis det regner, så løber vandet lige ind i ens bagage. Så er der en flot kabine her. Ret stor, faktisk. Den er sgu næsten lige så stor som i det store telt, er den, ikke? Men der er i hvert fald plads til fire. Det er da helt sikkert. Prøv at se, det kan alle se. Der er i hvert fald
også plads til mere. Man kan godt lægge 5-6 stykker der. Yes, 8 personers telt, svarende til 30 babyer. Ja, det er meget sammenligneligt. Ja. Lad os gå derover. Så får du lige mig til at forsvinde her. Så skal du lige finde ud af, at jeg er væk. Nej, Magnus! Så er vi der. Vi er der. Velkommen tilbage. Nu har vi sat fire telt op, og nu skal vi snakke lidt om det. Og snakke om, hvad vi synes, og vores oplevelse med dem. Skal vi starte med det gamle patruljetelt? Ja. Det står til 7.499. Ja, det kommer ind lige her. Det var sygt svært at sætte op. Så kom der så også et kæmpe vindstød, der lige væltede det, så røg alt mit håb bare ned. Altså sådan i forhold til, hvor lang tid det tager at sætte op, så er der ikke plads til nok. Fra 0 1. til 5 propeller. Kan vi give noget 0? Hvis det virkelig er ringe. 3. 2. 2. Ej, hold da op. 2,5 propel. 2,5 propel. Vi giver det 2,5 propel. Det nye patruljetelt, det er 4 kroner billigere ved 55 grader nord. Det koster 7.494. Ved 55 grader nord. Det tror jeg ikke rigtigt. Men jeg tror, det koster 95. 95? Nå, ja. Hvad sagde jeg? 94. Ej. Altså, man får dobbelt så meget, så mange sovepladser for pengene med det nye patruljetelt. Det var nemmere at sætte op. Vi gjorde det på halv tid også. Ja. Og det er også flot. Altså, det er noget flottere. Altså, man siger, det gamle har charme. Men det er faldet ret meget i det topsejl. Det er rigtigt. Det hedder det oversejl, men det er så fint. Undskyld. 4? Ja, 4. 4 propeller. Så er vi til festivalsteltet. Det er dårlig kvalitet. Ja, det er småt. Det er rigtig, rigtig, rigtig lille. Altså, der er sår, og der kan ligge 2 i det, men så skal man godt nok ligge tæt. 113,50 kr. For det telt, så det er jo vanvittigt billigt. Jeg synes ikke, det er mere værd end en propel. Nej, og der er ikke engang plads til ens bagage. Altså, det er bare... Nej. Det bedste er faktisk bare at lade det ligge i butikken. Ja. Og så investere sine penge i et lidt bedre telt, som det letvæksttelt, vi også satte op. Det fyldte ikke meget, og det var nogle mega seje, både pløkker og teltstænger. Prisen på letvæksteltet... Har vi lige fundet ud af, er... Det er 70 festivaltelte. 7.500 kr. Så nu synes jeg måske ikke, at det er lige så lidt mere. Nej. Fordi men det er eddermame dyrt. Går man lidt op i vægt, altså så det ikke er lige så let vægt, så kan man få noget, der ligner til meget lavere pris. Så det er stadig værd at kaste sine penge i et godt telt, i stedet for et festivaltelt. Og der er rigtig flot detalje på døren, så man kan lyne den ned til et hegn, så ens hund ikke kommer med. Jamen, har du haft en hund med på teltferie? Nej. Ja, den kravler bare under. Så sætter man bare stødhegn. Okay, vi skal rate den. Ja. Hvor mange propeller tænker du, den skal have? Altså, før jeg lige hørte prisen, så tænkte jeg 5 propeller. Ja, jeg tænkte også, den trak lidt ned, og det var så dyrt. 3,5. Ja, det var der, jeg var. 3,5, ikke? Jo. Så 3,5 for netvæksteltet. Ja. Så vinderen... Men det er fordi, det er prisen, der gør det. Det er ikke fordi, det er dårlig kvalitet. Nej, for det var virkelig lækkert. Ja. Vinderen af grejtesten med teltet, det er simpelthen... Det nye patruljetelt! Men mange tak, fordi I så med i den her video. Ja. Og så må I meget gerne lige gå ned og trykke på den røde knap her, så I subscriber. Og så kan I også lige trykke på knappen, så får... Knappen? Så kan I også lige trykke på klokken. Så får I notifikationer, hver gang at vi lægger nye videoer op. Og I må meget gerne skrive en kommentar, hvis I vil have, at vi... grejtest og andre ting. Husk at se vores andre grejtest, vi har lavet os. Ja, og smid like. Og så ses vi bare. Hej hej!